Hejsa. Jeg håber, du har tid til at nyde de her herlige sommerdage, vi har lige i øjeblikket, på trods af corona og mundbind, og hvad har vi. Du har alligevel valgt at se den her video, og hvis du kan lide, hvad du ser, så håber jeg, at du har lyst til at like og dele og subscribe. Hvis du hader det helt vildt, så har jeg selvfølgelig også meget lyst til at høre fra dig, fordi jeg vil jo gerne lave så god content som overhovedet muligt. I den her videoserie handler det om, hvad for noget gear jeg selv bruger, og hvorfor jeg har valgt det. Og i dag, der handler det om min UAD Apollo 16, som jeg er svært forelsket i. Hvis du er interesseret, så følg med, så finder du ud af, hvorfor. Som computermusiker har man brug for et lydkort. Selvom man i teorien kan bruge det indbygget, er kvaliteten og tilslutningsmulighederne sjældent gode nok til andet end det mest basale. Skal man indspille sang eller instrumenter, har man brug for både bedre konverter, indgangstrin med forforstærkere og ikke mindst driver med bedre hastighed, det der med fine ord kaldes lav latency, altså lav forsinkelse. Heldigvis er selv professionelle lydkort i dag blevet prismæssigt tilgængelige, og de fleste kan fint klare sig med en standardmodel i prislejet omkring lidt over en 1000 kroneseddel. Det afhænger i sagens natur helt af behov, og der er forskel på billige og dyre lydkort, selvom det rent lydmæssigt faktisk er marginalt. Den største forskel ligger i antallet af ind- og udgange, kvaliteten af de forforstærkere, der sidder i, og om der er dedikeret DSP, altså computerkraft, ombord. Sidstnævnte gør lydkortet i stand til at fungere næsten helt uden forsinkelse og aflaster computerens processor. Det giver også mulighed for mere detaljeret og specifik computerkode, så effektprocessorer af højere kvalitet end VST og AU-protokollerne tillader kan opnås. Nu skal det ikke lyde som om, at almindelige plugins er dårlige, der er rigtig mange rigtig gode af slagsen, men der er begrænsninger på den måde, protokollerne adresserer computerens processor på, som kan overstiges ved at benytte dedikerede DSP-systemer. En anden fordel er, at systemets kræfter kan udnyttes meget præcist, og dermed ved man altid nøjagtigt, hvor meget DSP-kraft man har til rådighed. I mit tilfælde har jeg brug for en del indgange, da jeg har adskillige hardware-synthesizer, som skal kunne integreres i mit setup. Nogle bruger en hardware-mixer, og sådan kan i dag også fås med indbygget lydkort, og det kan være en god løsning, hvis man for eksempel spiller i et band. Men for mig giver det mere mening at bruge musiksoftwaren som mixer. Jeg har i forvejen to mikrofonforforstærkere, en True Systems P-Solo transistorbaseret og en SPL Goldmic Dual rørbaseret. Så jeg har ikke brug for et lydkort med mikrofon engang. Derfor har jeg set mig lun på UAD's Apollo 16, da den ud over 16 balancerede ind- og udgangen også er udstyret med DSP-kraft, som kan afvikle UAD's meget vellydende plugins. Systemet kan udbygges efter behov, og jeg har også et UAD Quad DSP PCI-kort i min Marius, så jeg i alt har 8 UAD DSP-processorer at gøre godt med. Der kan tilkobles op til 6 UAD-enheder i alt via Thunderbolt eller PCI. Det er især til indspilning, at UAD-systemet brillerer efter min mening, da der som nævnt faktisk ingen forsinkelse er. Og det betyder, at jeg kan indspille med effekter på i meget høj kvalitet. Jeg kan til og med vælge, om effekterne kun er på som medhør i hovedtelefonerne eller også bliver indspillet. Til mix og mastering byder UAD også på nogle virkelig vellydende værktøjer, som f.eks. Manley's Massive Passive Mastering Equalizer, som jeg har svært ved at leve uden. Okay, både hardware og plugins hører til i den dyre ende, men sammenligner man med hardware af tilsvarende kvalitet og tilføjer den fleksibilitet softwaren giver, så er det faktisk nærmest billigt. Ja, som nævnt er det jo altså ikke nødvendigt at hive den helt store pung op for at få noget fornuftig lyd ind og ud af din computer. Det er altså meget behovsorienteret, og som sagt, så kan du få rigtig, rigtig gode lydkort til omkring 1000 kronesedlen og endda derunder. Så det vigtige er, at du har styr på, hvad du har brug for, hvor mange indgangskanaler og hvor mange udgangskanaler. Hvis du er i tvivl om det, så er du selvfølgelig altid meget velkommen til at kontakte mig, så kan jeg godt hjælpe dig med at finde ud af, hvad du skal bruge og hvorfor. Jeg håber som sagt, du kan lide, hvad du ser. Husk lige like, subscribe og del. Vi ses.